kæft, det er dyre, sådan en skrammel der. Hvad med alle os andre? Ja. Og så købte jeg også lige sådan to små skruetvinger her, som jeg synes er gode til mange ting. Okay, så er det blevet lørdag. Faktisk en rigtig fin dag, ser det ud til, fordi solen den skinner rigtig dejligt udenfor. Og i går, hvor det så var fredag, som så er min yndlingsdag, der valgte jeg så ikke at lave en film, fordi at, der rodede jeg rigtig meget rundt her i værkstedet, og jeg roder stadigvæk, fordi at jeg har ved at prøve sådan bare lige lidt på at organisere nogle ting herinde. Måske ser det ikke sådan ud lige nu, men der er faktisk været sådan rimelig styr på noget af det, fordi at i går så havde jeg store flyttedag herinde her i værkstedet. Fordi at jeg skulle have fat i det der krydsfinerplader, så jeg kunne få lavet noget sjov, og nu har jeg fået lavet noget sjov, eller det gør jeg i går, for der fik jeg lavet sådan et tre strimler, sådan noget, der står der, rødt, ja. Og da jeg så var i gang med det, så tænkte jeg jo, så kunne du lige skal prøve at organisere noget af alle det der brejer og plager og alt muligt skidt og møg, som jeg har til at stå her i den her ende her. Og hvis du lige kigger herover, så er det måske svært at få øje på, men nu kan man faktisk se lidt af min drejebænk derinde bagved, og så det her, det er blevet flyttet lidt rundt, fordi der har jeg sådan en stor krydsfinerplade til at stå herhen. Og lige nu, så står der sådan nogle brædder her, og der ligger en hel bunke her på gulvet, som er noget af det, som lagde ind under min rullevogn, som nu står der. Og resten af det, som lagde ind under min rullevogn, det står lige her nu, og er køleskab, som lige har flyttet til det, der kom lidt længere ind, sådan der blev lidt mere plads. Ja. Yeah. Og alt det der andet skrammel der, som jeg så havde med brædder og alt muligt, prøvede jeg så i går sådan på at organisere lidt. Og som jeg sagde lige før, lige nu så lidt svært at få øje på, fordi nu slås jeg med, at jeg igen har fundet en masse dejlige gamle papkasser og alt muligt andet lort, som jeg egentlig gerne vil af med, men det kan vi jo ikke lige nu, fordi at der er nogen, der har fået den der geniale idé, at genbrugspladserne de er lukket. Ja. Herude, hvor vi bor i Ringkøbing Skjern Kommune, der er så blevet, jeg ved ikke om det er sådan mange andre steder, der er blevet så åbnet, sådan at erhvervsfolk kan komme af med det på genbrugspladserne, alt deres affald. Hvad med alle os andre? Ja, det ville være rart, så man kunne få organiseret noget, fordi herovre bagved, det hjørne herovre her, der er faktisk sådan en hel ballade til historien, krydsfinder og alt muligt andet, som egentlig bare skulle have smidt ud, tror jeg. Men sådan er det jo. Men samtidig med, så har jeg så, som jeg lige før, fået organiseret noget, fordi nu har jeg fået stavlet en masse brædder herovre på din side af køleskabet, fået sat op i en bredde, som står der, så står der nogle andre der, og der ved siden af, der står nogle lægter, og herovre mod den anden side af køleskabet, står der så nogle super brede brædder, som der faktisk er helt mande af, og så herovre bagved, så bagved der papkasseri, der står en hel masse andet, og derovre nede i hjørnet, derovre bagved der står lige der 100 små, nogle jeg har i samme mål, ja. Og nu her lige om 2 sekunder, så tager jeg hele den der ballade der, som ligger på gulvet, og dem der ligger der, og så kaster ud på traileren. Så er der læsehå, og det blæser herude, så nu går vi lige hen igen. Og nu har min geniale planlægning jo så, at nu har jeg det sige for præsendingen på min trailer, og for at flytte den der firmabil, som står derude bagved, og få vendt Suzuki 2 om, og få den der trailer, der er hængt bagover, så dribler jeg lige en tur til Stærkrøve, og så skulle jeg så gerne slappe af med det meste der på den der trailer, der nu ligger der lidt spundplager og noget andet sjov på. Det tror jeg ikke måske, at de er interesseret i at få i deres træfyr, så det bliver jeg nødt til at tage med hjem igen. Og så nu, når jeg så har været i Stærkrøve, så tager jeg en uvending, og så kører jeg hele vejen til bagse igen. Og måske så dribler jeg lige en tur til Weebik. Og måske ud hjem og fix for lige at hente et par lister. Det tror jeg, det er en god plan. Så kom jeg tilbage fra min træafleverings- og indkøbstur. Og jeg var så faktisk heldig for trailerne helt tømt, fordi ham der, min kære svoger der, han mener også, at spåndplader og krydsfinder også godt kan brænde i et fyr. Jeg vil ikke lige helt med at dele det mening med det, så lige meget, fordi nu slap jeg af med det der skrammel der. Au! Så tog jeg lige en uvending ude i Stærkrøve og kørte en tur til Weebæk, og så var jeg lige en tur hjem og fix, hvor jeg lige indkøbte tre af sådan nogle fine hvidmalede lister der. Hold kæft, det er dyre, sådan en skrammel der. Og så købte jeg så også noget andet, fordi jeg købte lige sådan en lille pakke her af nogle dykkersøm. 1,6 gange 40 mm,
som jeg lige savnede for et stykke tid siden, men nu har jeg sådan en helt fin kasse. Og så købte jeg også lige sådan to små skruetvinger her, som jeg synes er gode til mange ting. 200-50 mm. Ja. Jeg har nok to i forvejen, men de er ikke sådan så specielt gode mere. Og også en anden grund til, at jeg købte dem der, det var, at jeg glemte lige at få nogle ting at sige med herhjemmefra. Fordi nu når jeg transporterer, så når ligesom sådan nogle lister der på min trailer, så plejer jeg lige at i hver ende sådan, hvad der passer inden i traileren, lige at tage sådan et par skruetvinger eller limtvinger eller et eller andet. Så lige klemme omkring det der skidt der, når det er sådan lidt noget som det der, så kan man så bare lige vinge presenningen hen over, og så stramme den godt til med den der elastiksnor rundt i kanten. Og så skal det nok blive liggende der. Ja. Og nu skal jeg så videre med mit næste projekt, fordi at nu skal jeg til at male, fordi nu har jeg de der tre stemler til at ligge heroppe på mit bord, som jeg savede op i går. Jeg har en til at ligge her til hyver her, som jeg skal bruge det hele af, og den har jeg kort op, så den passer i længdemål inde i vores køkken. Så den skal males hele vejen hen til den anden ende. Og så har jeg så to til at lægge her, som jeg så kun skal bruge sådan cirka en meter af i den ene ende. Så det kan ikke betale sig, at jeg skal male det hele. Og nu passer de heller ikke sådan helt i bredden og alt muligt andet, men det er så lige meget. Nu giver jeg det her skrammel her på gang maling, og så kan jeg så fitte det til. Og så når jeg så har fået det fittet til, så skal den måske lige pusses lidt på noget kanter og noget, og så bagefter, så kan jeg give det en gang maling mere, inden jeg sætter op i køkkenet, fordi at det synes jeg, det er meget nemmere. Fordi så behøver jeg sikkert rode med alt for meget maling indenfor. Fordi det er nogle gange lidt svært at holde styr på våd maling indenfor, når at, man har en kone og to børn og to hunde samtidig med. Ja. Nu har jeg snart sagt mange gange, at man skal huske at gemme alle de der små lister, man saver af, når man korter brædder ned og sådan noget her. Og en rigtig fed ting det er, altså, så har man altid en rørpind til sin maling, hvis nu man gemmer nogle af dem der. Nogle af dem, de passer rigtig fint. Og nu er jeg så samtidig problemet, selvom der er ingen grund til det her maling her, det er så tyk. Så nu har jeg lige tyndet det lidt op. Nu tror jeg faktisk, det er rigtig godt det her. Hvis der er nogen, der kunne tænke sig at finde på at spørge om blandingsforholdet, så er det det, som jeg synes, der er også smart. Vi har nok lige taget en sjette her tilbage i den her lidt anden farve end den, som faktisk står her. Og blevet enig med mig selv om, det kommer nok til at passe meget fint, tror jeg. Og ja, nu har jeg så tyndt det lidt op, som det har sådan konsistens her. Det tror jeg, det er rigtig fint. Fordi så er det nemmere at trække ud, og samtidig med, så tror jeg også måske, det lige går lidt hurtigere med det tørre. Ja. The painting is over. Nu har jeg lige placeret min varmeblæser på min topstige, han bagved, så den kan blæse den her væg henad. Sådan det måske skulle gå bare lidt hurtigt med det tørre der, men jeg kan faktisk se, at den første maler herovre bagved er begyndt sådan lige så stille og roligt at tørre op. Og nu skal jeg så blive enig med mig selv om nogle år, det her det engang er bare sådan, vil være nogenlunde tør eller deromkring. Om jeg så skal male dem en gang mere, inden jeg sliber dem, eller jeg først skal slibe dem og så male dem igen og et eller andet andet. Og nu har jeg så lavet sådan lidt en finte for mig selv, kan man sige, fordi eftersom jeg nu har malet det her, så skal jeg holde mig lidt i ro her i værkstedet. Og jeg skal i hvert fald ikke bare tænke på at åbne porten, fordi så vælter rundt med støv over det hele. Så det er så begrænset for mig, at jeg lige kan gå og pille med lige nu, men nu kan jeg så lige fortsætte min oprydning, fordi at mit andet bord, der er han bagved, som ellers sådan nogenlunde en gang imellem, der sådan rimelig ryddet, ligner jo sådan nærmest en slagmark lige nu. Og nu er jeg så ryddet op på det der bord der. Så når på et tidspunkt, jeg kommer til at puste dem der, eller slibe dem, så kan jeg så tage dem derover og så gør det derover. Og så når de så er færdige og har fået dem støvet af, hedder det, så kan jeg så rykke dem herover som alle igen. Men nu er det så nok også måske lidt smart, at jeg på et tidspunkt lægger dem over på det der bord igen, fordi at eftersom det her lille bord her er så kort, så er der måske en chance for, at de kan blive lidt skæve i det, fordi de ligger og krummer lidt her. Og det vil sådan set være træls, i hvert fald en lang en her. Fordi den her lange en her, den skal også helst blive rimelig fin og glat i overfladen,
eftersom det næsten kommer til at ligne sådan en dørkarmfis. De to andre her, det gør sig ikke så meget, hvis de bliver sådan helt 100 perfekte, fordi at de skal se helt op på loftet. Så det opdager man nok ikke, hvis det ser lidt sjovt ud. Og det tager så lidt længere tid, end jeg er færdig med dem der, fordi nu når at ellers at få det her malet og slibet og alt muligt andet, så skal jeg så have dem fittet sammen til sådan en sjov vinkelfis, og så bliver den af kanter og noget, som skal males også, så det bliver i hvert fald ikke her i weekenden, jeg bliver færdig med det, tror jeg. Men det er også en god ting at have at gå og rode med om eftermiddagen, når man kommer fra arbejde, hvis man lige har en time eller noget. Ja. Og nu er klokken faktisk ved at være 3:30, og jeg har ikke fået middagsmad endnu, så det er lige det der spørgsmål, om jeg skal gå ind og tage noget at spise, eller om jeg så skal bare springe over og så spise noget helt vildt møg røgn, når vi skal have den smag. Så har jeg lige lavet en rokade og fundet min værktøjskasse frem. Og det har jeg så, fordi nu har jeg tømt den her for alt det skrammel, som var i den, inklusive nogle kasser med skruer. Og i grunden til, at jeg nu har alle det her lort til at stå på bordet, det er jo så, at jeg stadig venter på noget af det her, hvor det tørrer bagved. Og nu har jeg faktisk malet dem en gang mere, og de er faktisk igen godt på vej til at blive tørre. Ja, nu lader jeg så de der helt nye indkøbte nogen der var bagved. Og nu overvejer jeg faktisk egentlig om, at jeg måske lige skal male dem en tredje gang, inden at jeg ikke gider mere i dag, for nu er klokken faktisk 5. Men fordi jeg nu har smidt hele den her ballade herovre bagved, alle mine skruekasser, det er fordi, at en gang imellem, så er der en ting, som går lidt galt for mig. Fordi nogle gange, hvis man står i Harald Nyborg, eller Hjem og Fix, eller i 10-4, eller en anden sted, og er i gang med et eller andet projekt, så kommer man i tanke om, hey, har du i runden nogle skruer til det der? Eller nogle søm? Og så for at være helt sikker, så køber man lige en kasse. Og nogle af de skruer, som jeg køber en gang imellem, mange gange de der gipsskruer, hvis jeg ellers skal lave nogle ting, hvor de der størrelser på skruer passer, så køber jeg så nogle, fordi dem bruger jeg mange af, og det gør jeg så, fordi at jeg synes, det er nogle gode skruer, fordi jeg synes, det kan vinde på dem, de er rigtig smart. Men så bruger jeg så også en masse anden lort en gang imellem. Og nu viste jeg lige før her på filmen, at jeg havde købt nogle søm i dag, ikke? Fordi dem synes man lige, man stod og manglede. Fordi man var helt overbevist om, at da man lavede den der tilsætningsfis med de der lister på det der vindue derinde i køkkenet, at man stod og manglede nogen, der hed 1,6 mm gange 40 mm, ikke også? Ja, ja, ja. Hvorfor fanden lige at købe dem, når det var nogen, der var 30 mm, jeg skulle have haft i stedet for? Så nu er jeg blevet enig med mig selv om, nu prøver jeg lige på at rydde op i hele den ballade, jeg har. I hvert fald det meste af det, med skruer. Og de få kasser med søm, jeg har, for det er faktisk meget sjældent, at bruge søm. Og nu er det også skide træls, at jeg nu har to kasser af dem der, fordi den her nu er faktisk en hel del tilbage i. Så nu er det faktisk lige før, jeg bliver nødt til at skal finde på et eller andet at lave, hvor jeg skal bruge sådan nogen. Ja. Så nu vil jeg prøve at se, hvor mange af de her kasser her med skruer, som jeg har, der går igen. Jeg ved, at der er nogen af dem, der gør det. Og så vil jeg så måske også prøve en anden ting, fordi at nu ved jeg ikke, om det er alt det hele, for nu kan man se, at der står NKT på den her kasse her. Og det gør der så også på dem her. Og dem her, dem synes jeg, de er skidesmart, fordi man lige kan gøre sådan her. Fyldt! Også fordi, at nu hvis ellers det stod, hvor det skulle, helt af han bagved, der har sådan en fin reol til at stå lige her, rød, noget et eller andet, som egentlig er bygget til de der kasser der. Så hvis man lige skal bruge nogle skruer, så går man bare lige hen og lige åbner den her, rød, og så tager man lige det, man skal bruge, så rød, så lukker man igen. Så er det fint, ja. Men de her andre nogen her, synes jeg så er lavet på lidt en træls måde, fordi der skal man åbne hele den her ballage her. Så nu skal jeg prøve at se, om jeg tror på, at nogle af de der størrelser, der, som der går igen, jeg måske kan få dem proppet ned i nogle af de her gamle kasser, som jeg har, som er lavet sådan her. Jeg vil have savsmuld med. Hey, prøv lige at se der. Nu fik jeg ikke mindre end, hvad er der? Du, 5 kasser. I overskud. Ja. Og nu er det dem, der er en styr på det her. Se.
it here lined up. Og nu er der så godt nok noget af det her, det går sådan lidt igen, men ikke helt, fordi nu har vi faktisk to her, hvor de hedder gipsskruer 3,5x45, men det er så fordi, at dem der er den her kasse, de er galvaniseret, det er dem der ikke. Og nu har jeg faktisk sådan i diverse mål, helt fra 20 mm og så helt op til 100 mm i spånskruer. Der går nok lidt spring imellem, men det er nok fint nok, tror jeg. Nu har jeg så også lige fundet ud af, at jeg snart skal ud og have fat i sådan nogle her, der hedder 4x40, fordi at den her kasse her, den er faktisk sådan næsten helt tom. Det kunne jo godt være, at man lige skulle vente lidt, fordi det kunne jo være, at jeg fandt nogen et andet sted, som jeg helt havde glemt var der, eller bare ikke kunne huske det. Og nu står jeg faktisk og overvejer en ting, som jeg meget sjældent gør. Nemlig, at jeg måske skulle tage den der kasse med de der dykker der, som er sådan fejlagtig købt i dag, og så for en gang skyld aflevere den igen, fordi for en gang skyld, eller nu har det sidste tid, jeg faktisk blevet sådan rimelig dygtig til at huske at gemme de der bonger der, når man køber et eller andet skrammel. Fordi så kunne jeg måske lige få den der kasse der med dem der søm i der, som egentlig skulle være den rigtige størrelse. Ja. Og det er jo så fordi, at det er faktisk en, der var meningen, at jeg måske skulle bruge nogle af dem i morgen. Men det må jeg så lige blive enig med mig selv om. Og nu skal jeg så også lige blive enig med mig selv om, hvad jeg lige skal gøre af mine fine skruser til mange her. Om jeg skal knalde hele møget ned i den der kasse der. Eller om jeg skulle sådan halv om halv rytte min reol hen i den anden ende. Fordi den er faktisk fyldt med en alt muligt andet skrammel. Blandt andet også nogle søm, så en af mig, som en af mig sjældent bruger. Men jeg tror måske, at det jeg vil gøre på lige nu, det er at smide den op i kassen. Fordi at det kunne jo godt være, at det var smart over en tidspunkt. Og så gå igennem den der reol, som står der, han igennem mellem alle de der skrammer, lige den der. Og så hive alt det ud af den, som egentlig ikke hører til den der. Og så kan man måske også sige, at nogle af de der store brædebolder og noget, som man egentlig meget sjældent bruger, så hylde dem hen på en anden hylde i et eller andet hjørne, som man aldrig kommer i. Og så kan man så glemme, at de ligger der, og så købe noget andet noget bagefter måske. Ja. Men nu tror jeg altså nok lige, at jeg skal videre med noget andet. Nu har min nye Capgemini, så jeg jo lige pludselig stået på den der rullevogn der i et par dage. Nu er alle de der brejer, der er blevet væk, som nu er blevet stavlet ind derovre bagved, sådan lige mildt at sige det. Indtil jeg får ryddet op i det sidste. Og nu er jeg så kommet sådan på en måde lidt til at tænke på, at den står der i grunden egentlig meget fint på den der rullevogn der. Fordi så er det nemmere at flytte rundt med den, fordi at bære rundt på den der, har sådan en fin håndtag der, men den er lidt tung i det. Så sådan en tanke, jeg lige har fået, det var, at måske skulle man gøre et trick. Nemlig at tage det her bordfis her. Og så pille noget af det her skrammel af, og så er jeg væk med de der ben der, så man kunne tage den her bjælke her, som vi skal sidde på. Og så på en eller anden måde få det skruet op på den her rullevogn her. Fordi at der er sådan meget, der var flyttet rundt med, så man er fri for at rode med det der skrammel der. Så er man nok også nemmere ved, at det er sjovt at bruge den hele tiden. Men så alligevel ikke, fordi at nu er det jo sådan, at den der rullevogn der, nu når jeg ellers har nogle ting, som jeg prøver på at sælge en gang imellem, så plejer det at være den, som jeg fiser ud til vejen, og så stiller sådan et fint skilt, hvor det så står til salg på. Og lige nu så har jeg ikke så meget brug for den, fordi jeg ikke har nogen ting, som jeg har lavet, som jeg kan sælge, og har godt lidt til at stå, men ikke sådan helt vildt møg. Det som jeg lavede lige før, så jeg skulle gøre det bare, at nu har jeg lige malet dem der en gang mere. Så nu har de fået 3 gange maling, så nu skal I få lov til at lægge og hygge sig der resten af eftermiddagen, som snart er slut, og i aften og i nat. Sådan at i morgen, de forhåbentlig er så tør, jeg måske kan lige få dem pudset lidt af, så få dem givet en gang maling mere, eller to, sådan det gerne skulle være helt færdigt. Og nu er planen så i morgen, at den som ligger her, og nu er det der listeri derovre bagved. Og så den der en anden en, som lagde det her, ligger der med det der søm der i. Skulle gerne monteres inde i køkkenet. Sådan at jeg kun mangler det der fis tilbage oppe i loftet, som jeg skal til at syssel med. Og det skal nok komme til at tage et lille stykke tid, for det passer til og sådan noget der. Fordi at nu passer dem her ikke sådan helt i bredt og sådan noget, så de skal saves op. Men de er nok også godt nok. Og selvom det kan være sådan helt vildt produktivt, så har jeg da fået lavet lidt.
Og vi har også fået ryddet lidt op i nogle ting og sager. Og nu hersker det godt nok sådan lidt uorden her i det her hjørne her, men det begynder at hjælpe på. Det ser sådan lidt pænere ud her. Og nu skal jeg så lige udenfor have organiseret lidt biler og min trailer og sådan lidt. Og nu når at, det her så ellers er blevet lidt tør, så skal jeg måske se, om jeg kan få lirket porten op derhen i den anden ende. Så jeg lige kan få travler ind der. Og det blev vist det for i dag, fordi nu er klokken ved at være 10 minutter i 6. Så det var det.